Profoto har lavet en ny softbox, som er magnetbaseret. Det vil sige, at vi har en magnetring herinde, og vi har magnetringen på vores lille håndflash her, som er den model, der hedder A10, A1X og A1. Så er det så nemt, at man simpelthen bare kan klikke flashen på her, og så er den klar til brug. Det er en oktaform, og den har en diameter på 60 cm. Den har også en lås, som man kan sætte hen over sit lampestativ. På grebet klik ind på, og så simpelthen ændre retningen på softboxen. Kliksystemet tænker jeg også er, fordi den netop kan klikkes sammen, foldes sammen som sådan her, og lægges i den taske, der følger med, når man køber den. Når man skal slå den op, klikker man simpelthen bare ringen, og så er den klar til brug. Profoto kliksystemet består også af forskellige effektfiltre og farvekorrektionsfiltre. Diverse grids, de bliver som bare klikket på her. Hvis du vil se mere, så kig på vores webshop, eller besøg en af vores forretninger i København eller i Aarhus. Tak fordi du så med.